Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave en vlog, kan man godt sige, slash en lille update på live, fordi at jeg skal flytte. Og der er sikkert mange af jer derude, der undrer jer lidt, fordi jeg er nærmest lige flyttet. Inden vi går i gang med videoen, skal jeg huske at sige, at den her video er altså betalt og sponsoreret af HelloFresh, og det vil sige, at der vil altså være en mega lækker rabatkode til jer og noget mega lækker mad og hygge senere i videoen, så husk at følge med til det. Jeg har filmaften hygge med Maja i aften, hvor vi skal lave HelloFresh, og det glæder mig mega meget til. Maja har ikke prøvet det før, og jeg har prøvet det efterhånden ret så mange gange, så jeg glæder mig virkelig meget til at sådan vise konceptet og bare ja, hygge med at lave mad. I forhold til flytning, så har jeg altså boet i København i 6 måneder. Jeg har boet i en lejlighed sammen med en, der hedder Daniel, og en, der hedder Malou. Det var noget, jeg følte, jeg blev nødt til at prøve. Det med at have roomies og sådan bo sådan lidt kollektivt-agtigt. Og det var jo heller ikke noget, jeg tænkte, at jeg skulle blive med at gøre for evigt. Jeg har nok tænkt, at det nok ville være mere sådan 1,5 års tid, jeg ville gøre det, og ikke 6 måneder. Det har i hvert fald været rigtig hyggeligt, og nu har jeg prøvet det. Daniel har faktisk gang med at flytte lige nu, så det er nok det, I kan høre i baggrunden. Grunden til, at jeg egentlig flytter, er jo faktisk, fordi Malou, hun flytter til Spanien. Hun skal altså bo der i nogle måneder og arbejde, og Daniel flytter, så det vil sige, så skulle jeg være alene i en 4-værelseslejlighed. Det ville både være dyrt og alt for stort til mig. Så derfor skulle jeg også ud og finde mit eget nu. Jeg kigger på nogle lejligheder, men lad mig sige det sådan, det er møgdyrt at bo i København en lejlighed. Alle de 2-værelseslejligheder, jeg kiggede på, det var i hvert fald sådan 13-14.000. Af princip, så gider jeg ikke at bruge 13-14.000 på en lejelejlighed. Når man skal op og bruge de slags penge, så vil jeg gerne have, at, sådan, at jeg køber en andel eller en ejerlejlighed eller et eller andet, hvor jeg ligesom betaler af, og jeg ikke føler, sådan, at pengene går sådan ud i luft. Hvis det giver mening, det giver sikkert ingen mening, den måde jeg forklarer det på. Altså jeg sådan ligesom reinvesterer, så det vil sige, at der ligesom bliver lagt penge i lejligheden. Det jeg så kiggede på, det var, at der var altså rigtig mange af de her ungdomsboliger. Og det er altså sådan 1-2-værelses lejligheder, der ikke er særlig store, men de er super hyggelige og har en meget god placering i København. De første lejligheder, jeg var ude at kigge ved, var ved Poppelstykket, og det ligger altså i Valby. Det jeg synes, der var mega fedt ved det her, det var, at det lå i god afstand fra Jusse. Der var først og fremmest en 2-værelses, der lå til 10.500, tror jeg. Den var faktisk altså umiddelbart rigtig fin, men jeg synes godt nok, det var mange penge i forhold til hvor lille den var. Soveværelset var så småt. Min 1,40 seng, altså der kunne være det. Altså der var ikke mulighed for at have skab eller kommode eller garderobe. Altså nogen form for garderobe derinde. Du kunne have en seng, presse op, og så kunne du lige hoppe i sengen. Der var lige plads til, at man lige kunne have et lille bord med 2-3 stole og så lige sofaområdet. For mig var det meget vigtigt at have et sofaområde, fordi det er typisk der, jeg sidder og arbejder. Jeg satte mig faktisk også på venteliste til den, just in case. Men jeg synes godt nok, det var mange penge i forhold til, hvor småt det var. Men derudover, så havde de altså også de her 30 kvadratmeter. Så tror jeg, de sagde, det var 35 eller sådan noget. Men fordi, at der er de her fællesarealer, så er lejligheden faktisk ikke 35 kvadratmeter. Og jeg tror faktisk, at ejendomsmaleren faktisk sagde, at lejligheden svarede til 29 kvadratmeter. Du kan slet ikke se for mig, hvor jeg skulle overhovedet på nogen måde skulle opbevare ting, have mit tøj. Det var ikke engang, fordi jeg synes, prisen var så slem. Jeg synes bare ikke, altså jeg kunne bare ikke se muligheder der, så det var bare no-go. Så var vi også på Vesterbro. Der fandt jeg faktisk en lejlighed, som jeg var ret så glad for. De havde både 2-værelses og 1-værelses. 2-værelsen var nok den mest upraktiske nederen 2-værelses lejlighed, jeg nogensinde har set i mit liv. Badeværelset var egentlig rigtig lækkert. Men hele det her køkken-stue-areal gav overhovedet ikke mening. Så jeg tog altså også wide angle, så det virker lidt større, end det faktisk var. Det føles mere som en gennemgang fra badeværelse til soveværelse, end det føles som i reelt køkken-alrum. Altså, lejligheden gav ingen mening, og den kostede, jeg tror, det var 11.000 med af konto. Så havde de altså også de her 1-værelses. De havde nogen, der varierede alt fra 30 til 44 kvadratmeter. Jeg kiggede så på den på 44 kvadratmeter. Jeg synes, prisen var fin nok. Jeg tror, den lå på omkring de 9.500. Jeg kan tage stilling til den her video, som var samme version, bare i færre kvadratmeter. Men det, der var så fedt ved den her lejlighed, det var, at der er sådan, at når man kom ind i det der rum, så var det én stor firkant. Og man kunne bare se for sig sådan, okay, jeg skulle have seng her, lille gardin der, så skulle jeg have garderobeskab der, sofa her, spisebord der. Du ved, altså det hele gav mening. Så den skrev jeg mig op til i håb om at få den, og det gør jeg sgu ikke. De ringede til mig 2 uger efter og sagde, at der var en anden, der havde fået den. Så det endte faktisk med, at jeg stod mellem valget med at tage en pissehammerdyr lejlighed, selvom jeg flyver rundt og faktisk er i Jylland meget af tiden. Eller så skulle jeg finde et værelse igen. Men altså, tid gik. Sofia fandt lys for enden, og jeg fandt min lejlighed. Og jeg er så glad. Jeg har seriøst lige underskrevet min lejekontrakt for en time siden. Jeg er meget excited og glad. Det er en 1-værelses lejlighed på 50 kvadratmeter. Eller mere specifikt 49 kvadratmeter. Og det vil sige, at der er plads til garderobeskab,
og sofa og seng og spisebord og helt muligt vinde. Jeg kommer til at lave flyttevlogs den her gang. Der var lidt for meget stress på sidst, også lige oven i breakup, det var ikke lige det fedeste. Men den her gang kommer der så til at være masse flyttevlogs. Der kommer også til at være noget bolighaul, hvis det er noget, I har lyst til at se. For jeg tænker sådan op til, at jeg skal flytte for at købe en masse grej til alt muligt boligting. Så hvis I gerne vil se det, så skal I bare skrive det ned i kommentarfeltet. I dag skal jeg så på min første lille IKEA-tur med Maja og Jose. Det er mega lang tid, siden jeg har været i IKEA, så det skal nok blive rigtig hyggeligt. Bagefter så tænker jeg, at Maja og Maja tager hjem lige og henter noget mad. Så skal vi egentlig bare lave mad og hygge, så det bliver en dejlig afslappet lørdag. Men det var altså nok snak om bolig. Jeg tænker egentlig bare, at I skal have lov til at følge lidt med i min dag med IKEA-tur og hygge med pigerne. Men lad os komme i gang med dagen. Så har vi lige vækket Jose her engang. Du ser dejlig ud. Så er jeg lige på vej ned i Rema, fordi at jeg ikke spist noget morgenmad, og klokken er 12:30 om dagen. Så jeg har været nede og køber nogle rundstykker og noget ost. Jeg har mistet min smagsløg efter min næseoperation, så jeg kan ikke smage noget. Så jeg prøver faktisk at holde mig fra at spise junk lige nu, fordi der er ikke nogen grund til at spise fed mad og slik, hvis du ikke kan smage det alligevel. Og så alligevel i går ender jeg med at spise en hel slikpose. Det giver ikke rigtig mening. Hvor fanden har jeg stadig mundbind på? Så er Daniel flyttet og taget afsted, så jeg vil lige vise jer hans værelse. Jeg Daniel havde værelse her ud til stuen, og der er simpelthen top nu. Imponerende. Og jeg skal flytte lige om lidt med møbler og hele muligheden. Altså, det er jo... Jeg kan slet ikke overskue at flytte. Jeg ville ønske mig bare sådan kunne gøre sådan der. Og så var man flyttet. Ja, der er alligevel ret mange ting, der lige skal på plads. Maja, hun har sovet af helvede til i nat, så hun har slet ikke overskud til IKEA, hvilket jeg godt forstår. Så jeg har ringet til Emma og hørt, om hun har lyst til at tage IKEA med mig. Det bliver lidt for besværligt for Jus, fordi så skal hun herover til Maja, det tager en time. Det gør vi sammen en anden dag. Men Emma, hun kommer her om en times tid, og så finder vi en Chanao, kører IKEA, og så henter Maja og Kavmer, når vi er færdige. Og så er jeg faktisk lige facetimer med dem, og så er de får lov til at vælge, hvad for noget mad vi skal have i dag. De har valgt, at vi skal lave laksegrøde, som ser møglækkert ud. Og så skal vi lave vietnamesisk kyllingbowl. Jeg er så dårlig til at tænke foran i forhold til madlavning osv. Så det vil sige, at når jeg skal have frokost, så går jeg ned og køber ind til frokost. Så om aftenen sådan, okay, nu går jeg ned og køber ind til aftensmad. Det vil sige, at jeg handler det tre gange om dagen. Det er ikke særlig smart, hverken økonomisk, og så er det ikke særlig praktisk, for du bruger en helvedes masse tid på at handle. Jeg har i hvert fald fået planlagt min mad hele ugen nu, og jeg er så excited over det. Altså virkelig. Og det bliver virkelig fedt også at prøve at spise lidt mere varieret, for det er jeg ikke særlig god til. Jeg har bare ikke kreativiteten til at finde på retter, og jeg ved, at der både med Q, det han elskede, fordi han lavede altid mad derhjemme. Det han elskede ved HelloFresh og stadig gør, det er det der med, at man får lov til at være lidt kreativ, fordi jeg ville sgu da aldrig komme frem til sådan en her ret her. Og de gør det virkelig så nemt, som det kan være med den her step-by-step guide, som ikke kun bare skriver step-by-step, men de viser altså også visuelt med billeder. Så man skal sagtens huske at være dårlig i køkken, hvis man ikke kan det. Det bliver spændende at udfordre mine evner i aften. Til jer, der ikke har fået testet HelloFresh endnu, så har jeg altså en kode til jer, som hedder FRASOFIA. Og der kan jeg altså spare op til 725 kroner på jeres 4 første bokse. Bare 30% på jeres første og anden boks, og så kan I spare 10% på jeres tredje og fjerde. Det eneste, I skal gøre, det er bare at gå ind og skrive koden FRASOFIA, når I tilmelder jer HelloFresh. Og ja, altså man kan altid bare teste af. Derudover så har de altså også en super nem app, som gør det rigtig nemt at navigere rundt i de her uger. Men så tænker jeg bare lige, at jeg vil vælge noget mad til mig selv her i næste uge. Og så tænker jeg egentlig bare, at vi skal i gang med dagen. No, this is Ems, one of my best friends. Hello. Yes, yes, she's from Italia. Yeah, si, si. Du har faktisk et italiensk. Ja, jeg kan godt se det. Ja, det er det. Så nu har vi lige brugt meget lang tid på at lede efter en Green Mobility Fields. Så nu prøver vi et andet parkeringshus. Vi giver ikke op, vi finder dig. Vi finder dig. Vi kommer til IKEA, og vi skal shoppe nu. Hun skal have en dejskraber, og jeg skal have... I have no idea. Men jeg tænker i hvert fald lige få noget mad først, fordi der er rigtig mange mennesker, så hvis vi kunne overskue det her, så skal vi have noget mad. Salater og desserter.
Og glas. Skal vi vide, om glasene er fra IKEA? Vand med brus, det gør. Ej, jeg skal have den inde. Eller hvad? Okay, hvad laver jeg den? Sådan der. Ej, det er altså lækkert, det her. Ja. Hvad er det der? Tyttebær. Tyttebær. Det er så godt. Jeg kan smage lidt. Kunne du ikke det? Jeg har ikke nogen smagsløs her. Efter min næste rejse. Så det vil jeg ikke. Men jeg kan faktisk smage lidt. Find stjernen. 5 ud af 5. Nej, jeg har lige fundet den sofa, jeg gerne vil have. Sådan to personer. Så der ham med lidt chaiselong. Er den okay? Det er virkelig god. Den er sgu godkendt. Den er sgu da meget lækker. Der kan man da godt lægge. Ja, ikke? Ja. Jeg tror ikke, jeg behøver chaiselong. Vi har fundet sofaen. Har vi det? Ja. Vi skal bare ikke lige have den med i dag. Jeg skal også have fundet pakkeskab, så nu kigger vi lige her. Det er faktisk en ret fin farve, føler jeg. Jeg vil bare lige have nogle andre hængsler, tror jeg, man kalder det. Ej, se, der skulle da være meget i. De er faktisk ret smarte, de her skabe her, fordi se, så er der sådan noget, hvor du kan have smykker. Så tænker jeg, de her de er jo sådan ret gode til sådan toppe og alt sådan noget, sådan bluser og sådan noget. Og så tænker jeg faktisk, at de her de er ret gode til sådan noget som undertøj og BH'er. Så er der et her til 6.300. Lys, guys. Det er så smart. Hvis du kunne få den her dør, ikke? I den der farve. Ja. Ja, den er fin faktisk. Men er det ikke den der? Kan vi lige prøve at se, om man sidder og gør det i den? Det gør man fast. Prøv at sidde der. Ja, altså i forhold til at spise. Ja, ja i spise, ikke? Ja. Det er jo ikke kontorstol. Nej, præcis. Den har sådan en flot bueform i forhold til, hvis det er til rundt bord. Seriøst, det her køkken her, det er så flot. Ej, se den der udsigt af det hele. Jeg vil have det her køkkenskab. Hvad smager du det lige så? Jeg skal også have mig sådan et her skærebræt, men jeg tror, det skal være lidt mindre. Jeg har let efter sådan nogle kæmpe puder til sådan bag mine to normale hovedpuder. Og jeg har let i så lang tid, og nu har jeg fundet nogen. Og det er altså vildkornpuder, hedder det. Og de koster 149. Det er fuldstændig sindssygt. Ej, det er faktisk virkelig billigt. Så jeg vil gerne have sådan to høje puder, og så have mine to normale hovedpuder, og så en pyntepude. Så er vi nået til den sjove del. Nu er vi i den farlige del, hvor der er en masse... Ej, jeg vil selv sige skrammel, ikke? Men, men det er det også. Der er rigtig mange. Jamen, der er en masse skrammel. Jeg mangler egentlig en gryde, og de har møg mange gryder her. Jeg ved bare ikke lige, hvor gode IKEA's gryder er. Jeg tror ikke, du skal regne med, de er så gode. Altså, man kan godt mærke, at vi tog, vi ikke særlig meget køkken på pæne, ikke? Det er til at lave vandbad. Hvad er det? Vandbad. Vindbad. Vandbad. Vandbad. Hvad skal man bruge et vandbad til? Smelt chokolade. Ej, er den her cute eller den mormoragtig? Er den lidt mormoragtig? Ja, det er fint, da. Den er flot farve. Jeg har faktisk nogle pastaskåle. Det er sådan en tallerken, der er dybe. Men jeg har ikke sådan her. Dem jeg har fået de fra Eva Trio, og de har de her riller her. Virker sådan en god kvalitet, god, synes jeg. God pæn farve. Hvad koster det? 39. Er det her samme størrelse? Det er det da ikke. Jo, det er. Hallo, må jeg spørge om noget? Er det her samme størrelse? Så har vi fundet en dejskraber her. Det er faktisk min første dejskraber i hele mit liv. Jeg fandt dem. Jeg tænker kun, at jeg skal have en, når det er bare mig. Men jeg overvejer lidt, om jeg skal købe dem her. Den her størrelse rækker jeg bare altid efter, hvis jeg skal have et stort kasse. Men det er altså også en god størrelse, det vil jeg sige. Noget, jeg ikke har, som der er virkelig mærkeligt, jeg ikke har, hvis I kender mig. Jeg har ikke nogen shotsglas. Og jeg er bare sådan shotspigen af alle. Hvad? Nej. Det kan ikke koste 15 kroner for 6 styk. 15? Jeg tager den. Jeg skal have. Okay, det skal jeg i hvert fald have. Ja. Der har vi til shots. Se, de her de er faktisk meget fine, synes jeg sådan. Hvad er det til? Det er rødvinsglas. Der er de her toiletbørster. Det er bare lige, hvad for en jeg skal have. Men der får man gemt den hele væk, kan man sige. Men den er godt nok simpel. Altså, jeg synes, den her den er sådan pænere, men det er jo faktisk lidt klart, man kan se ned, er det ikke det? Hvis der bliver lidt brun. Men den føles bare sådan bedre kvalitet. Ej, står vi seriøst og snakker kvalitet over toiletbørster. Det er jo fuldstændig latterligt, det her, altså. Vi er lige over ved duftlysene, og jeg kan næsten ikke dufte noget. Skal jeg forklare, hvordan den dufter? Er den ikke god? Det er sødt chokolade. Kan absolut ingenting dufte. Men jeg tænker faktisk, ude på badeværelset vil jeg gerne have sådan stænger. Eller duftstænger. Hvad hedder det nu? Ja, duft... Ja, duftpind. Jeg har sådan nogle lige nu, og det gør ikke noget. Jeg synes, lige starten dufter det sindssygt godt. Og så vildt godt. Og det er virkelig godt, det her forresten. Det er virkelig godt. Er det det? Ja. Det er da ikke så pænt. Dufter af noget billig yoghurt. Jeg kommer bare ind i mit hjem. Kæft, der dufter billig yoghurt her. Er der nogen, der har været little? Ej, du må også spurgte ordentligt lidt, faktisk. Nej, ikke lille. Aldi. Aldi lyset. De kan ikke få fat på Maja eller Kav. Så nu er vi på udkig efter en Green Mobility. Der er ikke rigtig nogen. Men nu må vi se, altså. One day when the sky is falling, I got my teachers up in Georgia. Yeah, that's it.
Der er kommet hjem til slikpin. Slikpin. Og så har jeg taget mad. Ej, hvor smart, det kommer i sådan poser, så alt. Det kommer i poser, alt er der nede. Og det, der er mega smart ved det, det er sådan for eksempel her ved ingredienserne. Ikke? I stedet for, lad os sige, hvis du skulle lave den her ret, ja, så vil du gå ud og købe et helt bund hvidløg eller en helt pose gulerødder. Så bliver det altid for gammelt. Du får kun det med, du skal bruge. Ej, for jeg har prøvet at få for... Og der kommer alt jo i en, der finder man heller ikke, du ved, på den her måde. Det er meget smartere, det her. Og så får man selvfølgelig alle kølevarer ved siden af. Og så har vi laks og kylling. Åh, jeg har ikke fået en krammer endnu. Altså. Starter vi med at lave en ret ad gangen? Det er jo lidt besværligt, ikke? Jo, jeg tror det. Vi er nødt til at lave begge to samtidig. Så er der godt nok. Multitask. Jeg tror aldrig rigtig set dig i køkken. Jeg tror faktisk kun, jeg har lavet mad, hvis jeg har lavet selfish. Ej, det passer ikke. Jeg laver sushi bowls. Ja, det gør det så også det eneste, du laver. Ej, jeg kan også lave butter chicken. Det er chili. Ej, det er chili. Er det ikke sådan noget chili peberfrugt? Eller er det chili, skat? Ja, det er chili. For sure, det er sådan en blastreduktion. Blastreduktion, fordi man bruger blast i patterne efter. Det er ikke min kraft, det her. I burde have sådan en YouTube-kanal, der hedder Maja og Kevin. Nej, det ville bare være... Maja og Kevin, sagde du? Det er så endnu et nyt navn. Vil du høre dit navn, jeg blev kaldt gennem tiden? Jeg betalte Christoffer, min far, Andreas er hendes mor, Rasmus er hende, som vi hedder hendes ekskæreste, og nu også Kevin og dig. Ja, det er fedt. Jeg kender ikke engang, du hedder Kevin! Jeg føler lidt, det er sådan en cook-off lige nu mellem kæresteparet herovre. Skal vil du have noget mere chili? Jeg føler med vand. Hvordan har du det, Kevin? Jeg skal ikke snakke! Du ved godt, det kommer til at brænde mere af vand. Du skal drikke mælk. Så er Maja blevet færdig, og vi er næsten færdige med det her kyllingmarinade. Vores ret herovre er noget salat, ris og noget kylling med marinade. Så har vi Majas lækre pastaret her med laks, og så har vi mig og Kaspers vinderret herover. Og jeg ser pænest ud, men jeg vil godt ved med mit smør. Nej, hvor det ligger. Den er pæn, kære. Er vi ikke god? Den er nok tør. Ja, vi er meget så god. Foran. Jeg kan smage noget. Næste ret. Jeg er klar på det. Er den? Mm. Bare indrøm, at vi har været gode. Jamen, vi har ikke noget bedre end mig. Vi har været. Jeg har været bedre end dig. Skal der? Kig lige på mig. Lyver du? Jeg skal lige rydde op. Lyver du? Jeg skal lige rydde op. Jeg vandt. Ja, men jeg tænker, at vi vil spise nu. Vi skal være en madro, så må I følge med senere. Er I klar? Ja. Der er sket et mord. Ja, I skal finde ud af, hvilket rum er det sket i, våben er det sket med, og hvem har gjort det. Så det er en af de her farver, ikke? Hvad skal jeg? Skal jeg bare tage en? Ja, men du må ikke se det. Jeg også bare lægge den på bordet. Så kommer de her tre herind. Så er der ikke nogen af os, der kan se dem, vel? Vi spiller Cluedo. Jeg har på det på bordet. Tak fordi I gerne lavede med. I hvert fald tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og alt det der hele muligheden. Så good night. Så vil jeg tage til Cluedo.